Hej og hjertelig velkommen til en nyt afsnit. Vi har spillet nogle kampe, vi har lige haft et transfervindue, spillet en del kampe, og nu er vi gået ind i den her oprykningsfase i anden division, hvor den er blevet delt, og skal til i gang med de første kampe. Vi ligger godt til. Vi ligger nummer 1 med 53 point. Så det kører, det ser godt ud. Og nu skal vi bare bygge videre, og så forhåbentlig sikre os en oprykning. Vi har hentet nogle nye spillere ind. Jeg skal prøve at se transferhistorik. Nu skal vi prøve at se. Vi skal tilbage til her. Patrick Luan, en ny angriber, lejet i Vejle, brasilianer. Scorede 4 mål i 5 kampe for os allerede. Så det er jo super god start, han har fået. Vi har genlejet Jens Emil Fjeldsbo. Ham havde vi også sidste sæson. Han er blevet lejet igen. Som kender vi. Så har vi hentet Kasper Tingstedt, som blev også offensiv midtbanespiller. Måske også det venstre kant. 21 år. Rigtig, rigtig god spiller. Har spillet 6 kampe for os allerede. Scoret 2 mål. Så har vi hentet Simon Søndergaard. Det er mere sådan, som er backup fra Viborg FF. Så lidt nye spiller ind. Så jo, så Nicolas Marfeldt, venstreback. Jeg har ikke brugt ham nu, han blev desværre skadet i optakten. Så, men en ny venstreback, 26 år, god erfaring, god erfaren spiller. Spiller lidt forskellige klubber i Danmark og også en tur i hollandsk fodbold. Jeg vil lige, inden vi går videre, lige kigge lidt på de andre ligaer. Superligaen er blevet delt også. Der har vi Brøndby på førstepladsen indtil videre. AaB nummer 2. SK nummer 3. Og så Midtjylland, Sønderjysk og Randers, som er nedrykningsfasen. Der er AGF nederst. Og FC Nordsjælland. Første division. Der har vi Silkeborg og Hobro, som er på vej op. Fredericia ligger i midten. Sammen med Vendsyssel, Lyngby og Frem Amager. Og så kommer der overraskende, så Viborg ligger anden sidst i anden division. På vej ned sammen med Næstved. Det huer ikke med et Viborg-hjerte. jeg ved ikke, hvad der er gået galt. De har René Skovdal som træner. Bratvogts træner. Og hvad der er svært i FC Roskilde. Så vi må se, om Viborg kan komme tilbage på sporet. Godt. Vi skal til i gang med en startopstilling her. Til kampen mod AB. Kasper Christensen på mål. Rune Hastrup. Ej, jeg tror vi tager. Så højrebakken, det er nok der vil lige have lidt problemer lige nu. Central forsvar. Bidum på de to, sådan der. Og så har vi på venstre bak, der har vi Lærgaard. Marfeldt er stadig klar. Så tager vi Asger Bust, boldvindende. Så bygger på de to. Harnula er i stedet for. Sådan der. Harnula Sørensen. Eganger, det bliver Trænskov. Venstre fløj, det bliver Tingstedt. Og heller foran tager vi Patrick Luan. Godt. Ikke valgte plads. Sådan der. Godt, så er vi klar til. Skal jeg måle med på bænken? Sådan der. Så er vi klar til AB. Så vi kan få vundet det sidste her, inden vi skal fejre en oprykning forhåbentlig. Håber jeg. Eller. Kom så. Tror på højre. Sådan der. Kom så. Vi skal lige ud. Sådan der. Så er vi klar. AP, det gælder nu. Det skal gerne gå bedre end sidst sæson. Jeg skal boost. Fjens på. Lærgaard. Og skal ind over. Vi kommer der. Satan, Patrick Luan.
Altså, han gør det godt. Han gør det rigtig godt for os. Det er en god signing, jeg fik der. Eller et godt leje. En god lejeaftale, jeg fik. Han skal, ham vil jeg gerne forlænge med. Til hvis nu rykker op. Jeg må lige se, om vi skal videre efter den her sæson. Vi skal have en oprykning for ligesom at have noget at kunne spille ind med i forhold til de andre klubber, vi skal ud til. Vi har ikke vundet noget jo, så det er det, vi skal have vundet en oprykning, før vi kan have en chance for at komme videre i Europa. Så selvfølgelig er målet. Nå, der er stadig ikke et nul. Det går ganske udmærket. Lækker. Tænk sig til at tage bolden. Godt, Bus Sørensen. Farbrudt der. Sikker Hansen. Damsgaard. Gorovic. Damsgaard. Kom nu. Det er skidt. Damsgaard. Kom du ud til ham, altså. I stedet for det der. Går bare lurepassen. Godt reddet, Kasper Christensen. Udmærket. Fører nu. Det er det vigtigste. Fører nu. Jeg er tilfreds. Så længe vi vinder. Jeg fører i hvert fald. Så kan vi kun være tilfreds. Tingstedt. Transgård. Spiller videre til Lærgaard. Blev ikke til mere, desværre. Lærgaard. Tingstedt. Lærgaard igen. Skal den ind over? Det kommer der. Luan, han var tæt på. Hvad er det der? Boost Sørensen. Kom så. Ind over midten. Kommer der. Sørensen samler op. Arnuller. Fjendsbo. Bliver ikke til mere. En læg. Kasper Christensen har. Godt. Spiller langt frem. Det er godt spillet. Ud til Arne Sørensen. Skal den ind over. Eller Jørgens Park. Arnuller. Læg den ind over. Bliver ikke til noget. Lagergaard skal samle op. AB-spilleren skvatter med det hele, men han får indkastet. Tingstedt er træt. Sætter Mathias Andersen ind i stedet for. Kom så. Handler. Riemen. Kom nu til ham. Puha. Tæt på. Det er godt. Østervig. Det går langt frem. Fjensborg. Larsen. Der skal altså stadig, de skal blive ved. De skal blive ved med det her. Du er ikke det der. Kom nu. Kom ind læg. Sørensen savn op. Hanne Sørensen. Kør. Det er godt. Spil videre. Sørensen. Skyd. Tæt på. Skal den over. Godt, vi... Sofus Berger. Jeg vil have Bæk Larsen ind. Kom så lige det sidste her. Sådan vi får
en sejr. Jeg tænker, at det her afsnit, vi kan lige så godt få afsluttet sæsonen, det her afsnit her. Uff. Var du ude? Nå, okay. Vi kan lige så godt, jeg tænker, når vi før med kamp, så spiller nu, sådan der, Larsen, spiller lige nogle flere kampe, og så vender tilbage, så når det begynder at se ud til at være oprykning. Det kan godt være, at afsnit blev lidt længere den her gang, men jeg synes, vi skal godt få den her sæson afsluttet. Banana lige, tror jeg nedad. Tæt på fra AB. Sådan der. Sejr. Perfekt. Meget tilfreds. Jeg tænker, jeg spiller lige nogle flere kampe her, og så kommer vi tilbage. Havde jeg afsnittet til, skal vi sige, ned omkring Brøndshøj og Varta-kampene. Nogle af de sidste her. Så når det begynder at blive afgørende. Jeg tænker, vi tager ned til HIK-kampen. Ish, måske lidt længere. Og så ser vi, hvor vi er henne. Ser måske en kamp. Og så får vi afsluttet sæsonen efter Kjellup-kampen her. Den tager vi også med til sidst. Så vi kører lige sådan et lidt længere afsnit den her gang. Så vi lige får det hele afsluttet. Og så begynder vi at kigge på, hvad har vi, og hvad skal vi. Om vi skal videre i Europa, eller vi skal blive en sæson mere i det sidste sted. Så jeg vender tilbage, så snart der er nyt. Håber på det bedste her. Så har vi spillet lidt. Vi er kommet. Vi har sikret oprykning. HIK lige tabte deres kamp mod Jernbugt. Og siden vi lige sidst spillede en kamp, så er det faktisk gået ret godt. Vi har vundet den. Næsten alle kampe. Det ser jo fantastisk ud. Så vi vandt 200 over AB, så stod vi ud i dem frem. 4-1 over FA 2000. 3-1 over Ringkøbing. 3-1 over Aarhus Fremad. 1-0 over HK. Og nu har vi 5 kampe tilbage, og vi skal spille mod Brøndshøj nu her, der ligger nummer 4. Og jeg tror, at næsten hvis vi vinder den her kamp, så er vi næsten sikre på mesterskabet, altså at vi vinder anden division. Vi har sikret os oprykning nu, så det er bare et spørgsmål om HIK, der kommer langt nok efter os, og så har vi faktisk sikret oprykning. Så det har været en god anden sæson her i Thisted. Lad os se. Mara Felt er også kommet tilbage, fået sin startkampe. Det er jo fornuftigt, at ham på holdet igen. Kom så. Bas. Ligger den ind over. Ush. Bas med Jørgens Bank. Det var lidt Brøndshøj også. Var med til at lægge oprykning sidste år. Det kan det ikke over. Vi er rykket op nu. Og nu handler det bare om at vinde anden division, så vi kan få en lille pokal. En lille pokal. Det vil ikke gøre noget. Og så tænker jeg, at det med en oprykning her, så kan vi sagtens få job andre steder. Så er vi klar til at tage videre ud i Europa. Og det har også valgt at gøre, at sige, at det her er den sidste sæson i Thisted, og så tager vi Europa. Men nu skal vi have mesterskabet. Og så runder vi sæsonen af os. Mesterskabet er jo så meget sagt, men i hvert fald mesterskabet i anden division. Østervig Nielsen ligger den indover. Det er tæt på det der. Patrick Løn var offside. Han har gjort det rigtig godt, det må jeg sige. Det var en god lejeaftale, jeg fik med ham. Der er ikke mange faste spillere i Thisted efter den her sæson, men det må den næste manager tage over. Marfeldt. Mara Larsen. Fjernsbo. Spiller han tilbage. Kom så. Så er jeg frem med den.
Han kører. Skal den lægges ind over? Det kommer der. Tænkstedt. Sådan der. Vigtigt. Vigtigt, vigtigt. Vi er tæt på titlen, skriver de. Jeg tror faktisk, vi vinder titlen, hvis vi... hvis vi vinder den her kamp. Vores første pokal. Som manager. En her journeyman. Det bliver godt. Det har været lidt hurtigt anden sæson, der. Det må jeg nok indrømme, men... det er ikke fordi, jeg synes, Tiste er det mest interessante sted at være. Men vi kommer udlands lige om lidt. Forhåbentlig, hvis vi får et job, selvfølgelig. Kom så. Marfeldt. Ligger det indover. Mathis. Skal han spilles videre. Blom der. Larsen. Bliver ikke til andre. Marfeldt. Tingstedt. Skal han spilles videre. Det kommer der. Kom så. Lad os spille videre. Østervig. Og på trekantsamføjningen der. Tæt på. Bust Sørensen. Udmærket. Jeg er meget tilfreds. Vi fortsætter. Fortsæt. Bare fortsæt. Kom så. Hvad har vi? Nu skal vi så lige holde den her jo. Det går ikke. Pis. Åh, ja. Kom nu. Trænskov. Skyder. Blev ikke til noget. Trænskov. Sparker langt ud. Kom så. Jeg vil vinde den her kamp. Den skal vindes. Kom nu da. Hastrup blev lige sat ind i stedet for Marfeldt. Mathis, spil nu videre. Sørensen. Nej, det er underkendt. Kom nu. Christensen. Kom nu. Hastrup. Kom så. Kom nu. Så mister han den her. Tænkstedt. Ligger den over. Luan der. Sådan der. Vigtigt. Bust Sørensen. Skyder. Rammer muren. Lægger den ind over igen. Trend. Eller findes på. Sådan der, mand. Jeg tror, jeg vinder mesterskabet nu. Ja, vi skal lige have kampen overstået. Jeg har ikke nogen at skifte ind. Mads Wang. Det er jo... lort på lort, der. Kom så. Frispark, altså. Lad nu være. På Sørensen. Bæk Larsen. Mathis, så laver du frispark.
Kom nu. 5 minutters tillægstid. Og ikke tid til. Og sidst, men indlæg. Jørgens Bank. Det blev ikke til mig. Det går hurtigt, det her. Lad nu være. Hastrup. Sender den ud. Kom nu. Jeg ved ikke, om jeg bliver mestre. Jeg ved ikke helt. Det er vi. Og nu gik videre. Nå, men blev mestre. Vinder anden division. Det kommer til at betyde meget for os der. Sådan. Nu får vi afsluttet sæsonen. Jeg får spillet lige det sidste kamp færdigt, så ser vi lige på topscorer og så videre, hvem der har vundet over spillere og alt det her i klubben. Og så begynder vi at kigge mod udlandet. Jeg vil sikkert klar til, at vi skal videre fra Tister nu. Vi har fået en lille smule mere omdømme, så vi kan godt begynde at kigge mod udlandet. Så vi ses lige om lidt til hele sæsonafslutningen. Og ja, yes. Så er sæsonen slut, og vi vandt anden division, og har sagt mit job op. Det gjorde jeg her for nogle par kampe siden, der sagde jeg, at jeg vil slutte efter sæsonen sluttede, og sæsonen er så slut nu, og vi vandt alle kampe til sidst. Super fedt. Så nu er vi klar til at tage videre. Hvis lige ser på årets hold. Jamen, fansens årets spiller, Havner Sørensen, gjorde det så rigtig godt. Årets køb, Rune Hastrup, synes jeg også. Årets unge spiller, Havner Sørensen. Årets mål, det blev et mål af Antonis Martis. Så det ser ganske fornuftigt ud. Lad os lige se, hvordan det ellers ender i skal se, ligaerne rundt omkring. Også anden division, jamen der var det Tisdag og Jammerbog, der rykker op. Nedrykning er Vester Roskilde, B93, Vejgaard og Brabrand. Hvis det er første division, Silkeborg Hobro rykker op. Og Viborg rykker ned sammen med Hvidovre til anden division. Det er jeg ikke så tilfreds med. Mesterskabet, det gik til SK. Meget flot mesterskab, de har fået sig der. Brøndby nummer 2, Midtjylland nummer 3, og AGF og Vejle rykker så ned. Så sådan ser det ud nu, og jeg er klar til at tage et skridt videre for at søge nogle kampe her, og så skulle vi gerne i næste afsnit være klar med et nyt hold, et nyt sted i verden. Og det afslører vores intro i næste afsnit nu også, men jeg er også lidt, hvor vi har endt henne. Men det var det for Tisted. Nu tager vi videre ud i verden til et andet eksotisk spændende sted. Håber ikke bare, at det bliver Norge eller sådan noget. Det må godt være lidt spændende. Vi skal aldrig sige, vi kan sagtens ende i Norge eller Sverige, hvis der ikke er andet, der bider på. Men sådan når jeg kigger på de hold, der lige nu er ledige, så er der rigtig meget spændende at komme efter. Jeg prøver at søge lidt rundt omkring, og så ses vi i næste afsnit, hvor vi er videre i verden. Tusind tak, fordi I så med. Kære det godt. Hej.